Det var godt, Tore. Det er vi glade for, vi siger. Må jeg sige tak for hjælp? Jeg ved, at fotografen og os andre, vi kan godt lide, hvis I alle sammen har lyst til at lige at tage med om på den anden side af kirken. Så tager vi lige et kæmpe fælles billede for dem, der har lyst til at være med til sådan noget. Så lad os gå en lille tur. Ja, lad os gå en skoletur.